Midsommer Violinerne lyver, og fløjterne lyver, og sjælån løg, da den lå. Der klemper kvadriller af tonende løgne. De sår deres frø. I dit sind vil de gro, du barn, med de skinnende øjne. Når dansen går i den lyse nat, dansen til sommerens ære, har månen sølv i et bøgekrat, sin egen livsærlige lære. Det fyrer med bånd i den grønne lund, det fyrer med lokkende toner, og stier bliver til i dens bløde bund over grave af anemoner. Der perler musik i den klare luft, som duk i et spindelvævs tråde, og natten buner af blomsterstuft, som nærer var toner såede. Ja vel er det lykke mit barn, at tro, at en er den eneste ene, og intet kan nå de smil, der lå et sted mellem grønne grene, og siden, kvadriller af tonende løgne, ved så deres frø, i dit sind ved de gro, og glem så der barn med de skinnende øjne, at fløjterne lyver, og gierne lyver, og en løg, da den lå.